Hej, velkommen til YouTube, Malta fra Viking HDR. I dag så ser det her lidt anderledes ud. What the fuck? Ej, okay. Det er fordi, jeg sidder og leger rundt med nogle forskellige programmer. Så optag med. Så fandt jeg ud af, at der var noget, der hed Open Broadcast Software Studio. Jeg har aldrig været en fan af det der gamle andet stage der. Men det her nye her, det er så altså virkelig fantastisk ud. Og man kunne bare de ting, som jeg havde lyst til og havde brug for. Så, I am happy. I am very happy. Og da jeg kiggede på det her i min egen let's place, så synes jeg, det så sådan rimelig dumt ud. Men nu bygger vi det færdigt for at se, hvordan det kommer til at fungere. Jeg er jo ikke den bedste bygger, som jeg nok har lagt mærke til sådan ting der. Så, hvordan ender? Det er ikke godt at vide. Sådan bogstaveligt talt ikke godt at vide. Men nu prøver vi. Åh, jeg kan simpelthen skygge på det her. I bet it's the most sexy shadow ever. Den mest sexy skygge nogensinde. Ever bever. Yep, makes sense. Makes so much sense, man. No, ikke den nederste. Nej, oh my god, man. Det her kan ikke blive ved. Det her kan ikke blive ved. Okay, hvor langt er I? Vi er sådan rimelig tæt på nu. Ved du, jeg tror bare, jeg stopper og bygger, stopper med at bygge her. Og så bygger vi sådan det her udlet, I guess. Eller hvad man nu kan kalde det. Så jeg gætter vel bare på, at man kunne være sådan her. Ja. Så bliver det sådan lidt, det her, det bliver starterfladen på vores lille base herover. Og, eller ikke base, hvad er det? Dennis, is very good. Hvordan fuck kommer jeg derover ind? Og jeg hopper bare. Yeah, okay. Lad os stoppe med det her. Jeg kan godt mærke, det var lidt for meget. Lidt smule for meget. Okay. Bare jeg ikke falder ned og dør. Altså, det er overvejeligt. Ikke nogen creeper. Ikke nogen creeper, gør det ikke. Så kan jeg fortsætte. Og jeg tror ikke, jeg har lyst til at hente det der træ der. Det er sådan, det er waster nu. Too bad. Det kan dø dernede. Alene. Det kan despawn. No, Malle, don't despawn me, Malle. Why are you despawning me? Anyways. Men kan I lide min nye intro egentlig? Jeg har delvis selv lavet den. Altså den anden, altså det jeg ikke har lavet sådan selv. Det har jeg bare taget fra en anden template. En gratis template, jeg har søgt op på YouTube, så hvis jeg har lyst til at finde nogle intro på den der, der ligner den der, så bare Google det, I guess. Eller YouTube det. Ligger bedst. Ligger bedst sammen. Anyways, vi har vores sprog her. Ser rimelig fed ud. Og så gætter jeg vel bare på, at vi sådan bygger den her bro her sådan to bred, I guess. Yep. Shut up. Hvordan kommer jeg ned? How do I get down? Oh god. Det var ikke så sejt det der. Det var ikke særlig sejt. Det var bare det usejeste i hele verden. Det er det mest useje. Så jeg aner ikke rigtig, hvad jeg skal snakke om. Jeg har været træt på det seneste, så. Og jeg er også træt i dag, så hvis I skal høre det på mig, så er jeg ikke så excited, som jeg plejer at være. Men det skal nok gå. Det skal nok gå allesammen. Don't worries. No worries. Be happy. What the fuck am I doing? Ah, okay. Okay. Så jeg skal også have et fence over på den en af siderne her, fordi jeg ved ikke. Jeg håber vel, det kunne se godt ud. Det er sådan lidt det, man håber på, når man bygger noget. At det ser godt ud.
Jeg har ingen idé om, hvordan det skete. Det var da det var da godt nok det værste. Look how beautiful it is. Look how fucking beautiful and almighty it is. Jeg havde også tænkt mig sådan bygge sådan en, det her træ, der kommer sådan lige her, ikke? Tænkte sådan at bygge videre op her og sådan nogle ting, og jeg bygger aldrig noget igen. Aldrig noget. What? What have I done to deserve this? Anyways, tak fordi I så med. Det var altid fra weekenden hurtigt. Jeg håber, I kunne lide videoen. Den sidste episode af sæson 1 af Minecraft Hardcore. Og næste gang bygger vi ikke noget. Lad os slette videoen. Lad os slette. Kan jeg gemme den eller slette den? Jeg skal så begynde ind igen. I'm dead. Yep. Kan jeg åbne den? Ja. Okay, men jeg kan godt åbne den. Det er sådan lidt mærkeligt. But still though. Still. I'm done. Lad mig nu finde den.